Kære medarbejdere, kære studerende og især kære prismodtagere. Digitaliseringen giver os mange fordele. Vi kan kommunikere med det meste af verden. Vi kan dele viden på næsten ingen tid. Men når man nu gerne vil hylde et menneske, endda flere mennesker, som har ydet en forbilledlig og fremragende indsats, ja, så er det helt ærligt en noget mat oplevelse at sidde og gøre det her ved at kigge ind i et kamera, i stedet for at have god gammeldags analog øjenkontakt. Vi er heldigvis godt i gang med at åbne universitetet igen efter coronakrisen. Større forsamlinger er dog stadig ikke mulige, og derfor så kan vi desværre ikke, som vi ellers plejer at gøre på denne tid af året, mødes i aulaen til det festlige Holst Knudsen arrangement. Men det skal ikke afholde os fra at hylde de helt særlige præstationer, og især personerne bagved dem. Det skal vi altid huske at gøre, ligegyldigt hvad omstændighederne så ellers må være. Hele essensen af vores forskning på universitetet, den bygger på nyskabende idéer og fremragende præstationer. Forskere, som tør og formår at skabe viden, som gør os klogere og bringer os videre. Unge forskere som jer, som modtager prisen her i dag. Derfor så er det mig en meget stor glæde, trods det uvante format, personligt at kunne præsentere 5 af vores absolut største forskertalenter. Nemlig årets modtager af Aarhus Universitets Forskningsfonds PhD-priser 2020. Så et meget stort tillykke med prisen til Cecilie Hermansen fra Institut for Agroøkologi, til Ole Køhler Forsberg, som er ved Institut for Klinisk Medicin, til Sara Mygen fra Institut for Kommunikation og Kultur, og til Martin Thyrsgaard fra Institut for Økonomi. Og sidst, men ikke mindst, til Mikkel Slot Nielsen, som lige nu forsker ved Columbia University. Det er virkelig en gave for universitetet at have så dygtige og dedikerede unge mennesker som jer i vores forskningsmiljøer. Endnu en gang tillykke til hver og en af jer. Tusind tak for indsatsen og held og lykke med jeres fremtidige virke. Til alle jer andre derude, så er der lavet videoer og artikler med hver af de 5 prismodtagere. Her har I mulighed for ved selvsyn at se, hvordan de 5 talenter er med til at udfordre grænserne for den nyeste viden. Jeg kan på det varmeste anbefale jer at se videoerne og glæde jer på talenternes og på Aarhus Universitets vegne. Endnu en gang et stort tillykke til prismodtagerne, og husk så lige på, at når I kigger på nutidens talenter, så er I blandt dem, der finder vi morgendagens giganter.